der er jo så en af de der, i hvert fald 10 unger, der er kommet ud af mor Hågorm, der har født i nat, og det er gået meget godt. Vi har ventet på det her længe, fordi det er en måneds tid, vi har haft hende herinde, og hun har set højgravid ud fra starten af, og hun har ikke spist noget som helst i den tid, hun var her. Og det ikke at spise noget, det tyder på, at man er gravid. For der er ikke plads til både at have så mange hukkorme unger i maven og være gravid og spise mad. Så det er først nu, at alle ungerne er kommet ud, og nu er hun givetvis sulten.